Så tog vi på disco. Det var fedt. Epicentret. Vi hørte nogle små stemmer af der kravler rundt og krasser over på Louis' seng. Ja, jeg tror, at Louis han er blevet forvandlet om til en af dem. Ja! Jo, jeg fucker alt med bolleri. Ej, prøv at høre, du kører op på det bil. Ja, tak! Og 2. Oui. Ej, det er hurtigt. 1, 2, 3, 4. Jo, du hedder Jule Pilmark. Og hvad så? Jeg vil hellere være bollefri, Mark. End dig, du fælder i en næl. Det er ligesom med bollen hale. Det er fucking ulækkert. Det er fucking ligesom Lars Ulrik. Du er fra Danmark. Du er fra Mexico. Du er fra Danmark. Du bor i Mexico. Du er fra Danmark. Det holder to skak. Og du er fucking neder. Bliv stående. Eller fucking, jeg står og pisser over, hvad der er stående. Du står og pisser. Du står med din fucking mave. Jeg er ligeglad. Jeg er ikke selv ligesom ham der fucking mave. Jeg er en kommunist. Jeg var til Cuba. Jeg var i Mexico. Jeg var over det hele. Du var ingen steder. Du er ikke god. Og det er for Louis Plante Stevie. Everything stinks. Stinks everywhere. I knew there's cheese involved, you'd be there. Stop. Okay, helt klart. Det er god. Hvad er det? De er som orange, så ved I, hvad det er. Den har jeg ikke prøvet. Fedt, mand. Yep, check that engine. Jeg sidder og kører på bilen nu. Det gør så godt på bilen. For satan, det er godt. Jeg sidder og kører på bilen nu. Det gør så godt på bilen. For satan, det er godt. Ja, kan du få den op at stå? Beast. Så kører de videre. I say what to the max. Banana Lars, Mr. Svino, fucking Range Rover, Dims, teriyaki kylling, Western Bøf, Roxanne, nice, øl, flad fiseøl derovre, Frederick, homovenner, Must, Hostel. Og jeg sked på en mark, da vi gik ud på... Du danser med pizza. Når du ikke engang kan lave en milkshake, og jeg nakker det, er du ikke. Hey, Grankiness. Naughty tjener. Naughty. Naughty Nieto. Naughty. Dunk. Nu er der cranky på. Det var rigtig naughty. Naughty video. Yeah, cranky. Naughty, yes! Og cranky vand. Når naughty til fed... det har vi rigtig cranky over. Naughty. Naughty mekaniker. Naughty. Cranky med restaurant. Det kan du sige, nu er det cranky. Cranky. Naughty. Så naughty. Cranky. Naughty Beast. Naughty musiksted. Cranky. Cranky. Naughty. Naughty. Top naughty. Det er vist nok. Og sådan er det. Farvel og tak.